Hej så, i dag den 18. februar 2017, klokken er 17:47, og den video, I skal se nu, den optog jeg den 3. oktober 2015, og jeg vil lige give noget kontekst i forhold til den, for det er en video, jeg ikke har lagt ud, det er bare en, jeg optog, da jeg var in the moment, og men konteksten, det er, at jeg 4 måneder før det, så havde jeg slået op med min daværende kæreste, Franziska, fordi at forholdet ikke fungerede, jeg håbede, jeg ligesom kunne komme videre fra det. Men det mislykkedes fuldstændig, og jeg havde virkelig svært ved at give slip på hende, fordi jeg stadigvæk var forelsket i hende, og jeg havde alle de her følelser. Men jeg vidste ligesom godt selv, at jeg var nødt til at komme videre, men det kunne jeg ikke rigtig. Og så skete der så det, som jeg nævner i videoen. Så det er bare så, I ved det. Hej. Hej så. I dag er det den 3. oktober 2015, klokken er 02:20. Og jeg ryster på hænderne. Jeg vil gerne tale om, hvorfor. Og det er en lidt længere historie, så, og det handler om mit kærlighedsliv i limbo. Som I måske ved, så slog jeg op med min kæreste for 4 måneder siden. Og det har jeg omtalt i en video, der hedder Kærestesorger, som jeg lagde ud. Og det er nok det sidste, jeg har sagt om sagen. Sagen, det lyder alvorligt, men det er det måske også, du ved. Lad os bare gå til sagen. Jeg fik en opringning fra hende her klokken 1 i nat, for et par timer siden, hvor hun græd. Og sagde, der var sket noget forfærdeligt, og jeg blev mega bekymret, ikke? Fordi hver gang hun er taget ud i byen, har jeg været bekymret for, at der skulle ske hende noget. Og jeg var blevet helt bange. Altså, er hun blevet stukket ned? Er hun blevet voldtaget? Hvad er det, der foregår? Hun græd, og jeg spurgte, hvad der skete? Og sådan, jeg ved det ikke. Jeg spurgte, er hun blevet overfaldet? Så nej, det er jeg ikke. Jeg ved det ikke, og jeg var sådan helt ligesom ved siden af mig selv, fordi nu skete det, jeg virkelig havde frygtet, ikke? Og så sagde hun så, om det er noget med Christian Wiedel, hvis du kender ham. Og så, ja, men ham kender jeg, det er ham her, jeg mødte et par gange i Kongens Have. Vi havde det band The Christian sammen, som var sådan en joke, vi lavede. Og så sagde hun, jamen det er fordi, han sagde, at han var vild med hende her pigen, men så, ja, jeg tror ikke, jeg skal tale om det her. Nej, det går ikke. Og så lagde hun på. Og så var jeg bare, hvad der skete, hvorfor græder hun, hvad er det med ham der Christian, hvad er det der foregår, jeg er virkelig bekymret, og hun sagde, hun spurgte mig, om hun kunne komme herud, ikke? Og så var jeg sådan, ja, du kan sagtens komme herud, ikke? Så, altså, og så svarede hun ikke på min opkald, og jeg har skrevet til hende på Facebook, jeg har sendt sms'er til hende, hvor jeg skriver, at jeg er bekymret, hvad der skete, og hvad foregår der, og så skrev jeg så til ham der Christian Wiedel. Jeg siger mig, hvad der er sket, ikke? Altså, hvad er det, der er foregået? Hvorfor er der sket noget? Har hun det godt, eller hvad der er sket, ikke? Og så svarede han efter et stykke tid, ikke? Og så svarede han, nej, jeg er lige fuld lige nu, skal vi ikke tale om det i morgen? Så siger han, hvad er det, der er foregået? Og så skriver han så, at hun har det fint, hun er på vej ned til Nørreport med Robert, og spurgte, tager hun hjem? Ja, det gør hun. Men hvorfor, hvad skete der? Og så var hun, og så var han, så ville han ikke helt tale om det, var sådan, kan du ikke bare nævne det mest centrale i det? Og så sagde han sådan, jamen det var fordi jeg sagde ja til at eksperimentere. Og så var jeg sådan, ja til at eksperimentere. Hvad mener du med det? Jamen det var bare noget med blowjob. Og sådan, blowjob, hvad snakker du om? Ja, det var åbenbart fordi hun er forelsket i mig. Og hun er op til flere gange nævnt de sidste par uger, hun har været forelsket i en. Og så sagde han så, at hun lagde op til at give ham et blowjob, åbenbart ude på toiletterne, og så sagde han ja til det, men at han ikke havde nogen følelse i det, for ham var det ikke en big deal, og så var hun bare begyndt at græde ud af ingenting. Og det lige skete det der. Så selvfølgelig kan det her jo ikke fortsætte. Altså det her, det var jo, det her, det var det sidste søm i kisten, ikke? Jeg kan heller ikke forstå, at hun ligesom behandler mig på den her måde, fordi jeg har jo, jeg synes bare, at jeg har givet hende alt. Kender du det? Nu føler jeg mig virkelig som en stor kliché, ikke? Men hver gang hun har haft et problem, eller været ked af, så kunne hun kunne bare ringe til mig. Hun har altid bare kunne tale til mig, fortælle mig alt. Jeg har altid været her, hvis hun skulle ringe, ikke? Altså, vi kunne ses, og jeg har altid været også. Og selvom hun var sammen med ham derovre på Cuba, ikke? Så har jeg bare været, okay, altså, det vil jeg slet ikke fortsætte bag, og så nu kommer vi videre frem. Og jeg har bare tænkt på hende hele tiden, og jeg har haft skorpioner i maven, jeg har haft det virkelig dårligt. Og så holdt det overhovedet ikke gengældt, ikke? Hun tænker overhovedet ikke på mig, så ringer hun til mig og gør mig mega bekymret. Og så er hun ikke engang, altså hun tænker ikke engang, og det kan være, at Christian er mega bekymret nu. Det kan være, at han sidder og kan ikke falde i søvn,
fordi han er nervøs for, hvordan jeg har det. Det tænker hun overhovedet ikke over. Hun er fuldstændig ligeglad. Og jeg sidder jo her, og jeg kan jo ikke falde til ro. Jeg er nødt til at lave den her video, for alle de her tanker virvler rundt i hovedet på mig. Ikke? Og så er hun så forelsket ham der Christian, og vil give ham et blowjob ude på toilettet. Så det her, det er jo... Altså, jeg kan jo ikke mere. Og jeg, der er simpelthen så mange følelser, der virker rundt i mig lige nu, men jeg har sådan virkelig svært ved at sætte ord på det. Jeg kan heller ikke skrive digte om det. Altså, det kunne ellers have været meget oplagt, ikke? Men man kan aldrig skrive digte om noget, der er så konkret. Altså, så jeg viser simpelthen ikke, hvad jeg skal stille om. Det er bare... Jeg synes, det er så absurd, ikke? Fordi jeg har den der følelse af, at jeg har bare været the good guy. Jeg har bare været sådan... Ikke? Altså, jeg tænkte på hende hele tiden. Jeg har haft alle de her følelser. Jeg har bare været der. Altså, været der. Jeg har været til rådighed. Ikke? Og så har jeg bare ligesom følt, at jeg er gået hen og blevet til en statist. Ikke? Jeg, ligesom, jeg agerer ikke i mit eget liv. Jeg gør ikke noget. Jeg reagerer på, hvad hun gør. Så hun tager i byen, så sidder jeg og føler mig bekymret. Ikke? Og så prøver jeg, så jeg har nogle gange, hvor hun har sagt, nu tager jeg i Kongens Have om fredagen. Og så har jeg sagt, fint nok. Så tager jeg i byen om lørdagen. Ikke? Så tager jeg ud i byen og føler mig ensom. Og jeg ikke kunne finde nogen, ikke? For jeg vil gerne gøre gengæld. Jeg vil ligesom gerne sige, nu kommer jeg videre fra dig, ikke? Du skal ikke diktere mit liv. Nu finder jeg en anden, ikke? Og så tager jeg ud og føler mig helt ensom. Og så er hun sådan, og så ses jeg så med hende alligevel, og så sidder vi så der og kan ikke være kærester igen, og det fungerer overhovedet, ikke? Jeg ved ikke helt, hvad pointen med det her er. Jeg har bare brug for at sige det. Der er så meget mere i det her, jeg gerne vil sige. Men jeg har brug for, som jeg sagde allerede dengang i videoen for 4 måneder siden, nu skal jeg videre. Og det er underligt, nu er der gået 4 måneder, og jeg er stadigvæk ikke kommet videre. Og nu er der så sket det her, ikke? Og det kan jo ikke være mere nede, end det er. Så det går jo ikke, at jeg har kontakt med hende, fordi hun har jo følelser for en anden. Og det er jo heller ikke særlig fedt at få at vide, at hun så har tilbudt at give ham et blowjob, ikke? Så er det jo game over for mig. Jeg er jo ikke vigtig for hende. Jeg betyder ikke noget. Jeg er der bare. Jeg er bare sådan en skygge, der render rundt i baggrunden, ikke? Jeg er bare sådan et... Jeg føler mig bare til overs. Og det er virkelig nederen, ikke? Fordi jeg synes virkelig, at hvis der er en person i verden, som hun burde sætte pris på, og som hun burde værdsætte, så er det jo mig, fordi jeg har jo bare tænkt så meget, jeg har følt så meget. Altså, men verden er sgu bare så skide uretfærdig. Man kan virkelig unde et andet menneske det bedste, og ville det bedste, ikke? Og så bliver man bare efterladt med et slag på hver kind, ikke? Jeg har virkelig det der, ligesom skorpioner, der niver i maven, og jeg har det helvedes til lige nu. Og jeg kan jo ikke koncentrere mig om noget, jeg er sådan helt paf. Og jeg ved ikke, om jeg vil lægge det her ud. Jeg har bare brug for at sige det. Ja. Yeah.